Hej og velkommen til. I dag har vi et rigtig spændende program for os. Vi skal blandt andet ud med hippie-nørderne og kigge på naturen. Så skal vi til TV-køkkenet og få noget rigtig spændende mad. Så har vi besøg af en frisør i verdensklasse. Hvad synes du egentlig om det? Jeg synes, det lyder helt vildt kedeligt. Det eneste, der lyder interessant, det er det der med naturen. Måske er du mere interesseret i det helt nye afsnit, vi skal se af Helsinge Hills. Nej, det lyder også kedeligt. Nå, men senere hen, får vi så besøg af en pige med en 80-årig mor, som vi skal snakke om, hvordan det er at have sådan en gammel mor. Så skal vi have en optræden, og så skal vi snakke med nogle super cool hip-hop-tøser. Hvad synes du egentlig? Sådan, er det rigtig dig, det der hip-hop? Nej, jeg synes, det lyder røvkedeligt det hele. Så får vi besøg af nogle siamesiske tvillinger. Velkommen. Vi starter i dag med hippie-nørd, og det skulle være rigtig spændende. De skal nemlig ud og se på nogle træer ude i naturen. Er det ikke spændende? Jo, det er det første interessante indslag, der er i det her møgprogram. Endelig noget med noget natur, som man kan forstå. Så er det godt, at det er det første, og det er det bedste indtil videre. Hej, og velkommen til hippie-nørderne. Ja, nemlig. Og vi skal hen til naturen. Ja, nemlig. Og vi skal ud og se på et grantræ. Et rigtig flot grantræ. Ikke også? Ja, og den er ret lille, men okay. Ja, hvis I bare følger med. Vi kan altså godt gå lidt hurtigere. Kom nu den gamle. Nå, her har vi et rigtig grantræ. Ja, det er et flot eksemplar. Det er Brunt. ja, og har en masse nåle, som I kan se. Og så har der også rigtig mange sådan nogle Knopper. Knopper, ja. Og det gør, så det kan få endnu flere nåle. I kan se lige nu, der er det ikke sprunget ud. Men det gør det lige om lidt. Og så kommer det til at ligne sådan et der, som står derovre, hvis I kan se det. Det bliver så fantastisk flot. Og når det springer ud, så er det min fødselsdag. Fordi at grantræer, de er altså bare så seje. Nemlig. Og så om julen, så kan man fælde grantræerne og hænge julepynt på. Ja, og glem nu ikke stjernen. Ja, stjerner også. Og det er jo Jesus' fødselsdag. Og så er der faktisk også lige noget fakta. Og det er, at faktisk, hvis man sætter en potte under sådan et lille grantræ, som ikke er sprunget ud endnu, så afgiver bladene en masse mælk. Og så nogle gange, en sjælden gang imellem, så skider den en lille småkage. Og det er jo rigtig lækkert. Det er endda økologisk. Men det er kun til julemanden. Ja, nemlig. Så det er faktisk ulovligt at tage småkagerne. Ellers springer det ulykke. Ja, nemlig. Nå, det var alt for hippie-nørderne for i dag. Hej hej. Velkommen tilbage. Det var da godt nok et rigtig interessant indslag med hippie-nørd. Synes du ikke også, Palle? Han gider ikke svare. Nå, nu er det i hvert fald tid til TV-køkkenet, som Palle lige om lidt er klar med, hvor vi skal lave noget rigtig lækker mad. Og derefter skal vi få besøg af en frisør i verdensklasse og se næste afsnit af Helsinge Hills. Hej og velkommen til Palles TV-køkken, hvor vi i dag skal lave flamberet gris. Og til det skal vi bruge noget benzin og en kæmpe æske tændstikker. Så jeg vil altså begynde med at hælde benzin
Nå. Ja, hej. Ja, redaktionen siger, at det ikke er okay, at vi laver flamberet gris på den måde. Så næste gang skal vi lave springvand, og til det, der skal vi bruge en and og en håndgranat. Hej hej. Vi får besøg af Frans frisør. Velkommen. Ja, tak. Du er jo en af verdens bedste frisører, har jeg hørt. Ja, det er korrekt. Jeg har selv lige for nylig modtaget en award i Paris på Paris Fashion Week. En award på Paris Fashion Week. Det er jo simpelthen noget af det allerstørste, ikke? Jo, det er noget af det allerfineste inden for modebranchen. Det er simpelthen, det er top notch. Det er altså virkelig fantastisk. Lad os give ham en hånd. Det er godt. Hey, hold lige kæft. Hold lige kæft, mand. Jeg kan høre frø, og hvis jeg ikke kan se en frø, så må jeg skubbe ned, fordi jeg kan så høre en frø. Okay, der var altså ikke nogen frø. Men du er her i dag for at vise os en helt ny teknik, du har opfundet. Og hvad går det egentlig ud på? Jamen, det er helt revolutionerende, og metoden taler ikke for sig selv, når man egentlig udfører. Altså, jeg har jo ikke afsløret den før. Altså, det er første gang, så det er simpelthen en verdenspremiere, en verdenssensation, det vi skal se her. Ja, det er korrekt. Altså, jeg har arbejdet på det her i flere år som sidestudie til mit arbejde. Ja. Det er simpelthen, det er simpelthen så fantastisk. Altså, det er helt uden for vores fattighed. Ja. Og hvad siger du, Palle? Er det ikke bare helt fantastisk? Det er fantastisk. Det lyder da underligt, mand. Hvad er det så? Hvem er så forsøgskaninen, mand? Ja. Vi kunne jo slå om det. Okay. Altså, er du klar? Så på nu. Sten, saks, maskingevær. Jeg det havde er saksen, og det klipper krigen over. det er snyd. Det var vist mig, der vandt. Og det Nej, fordi jeg havde et maskingevær. Det vil sige, at du skal Jeg havde et maskingevær. Du har ikke noget maskingevær. Nej, du har ej. Ja, og jeg vil gerne have lov til at sige, at det er et privilegie at få lov til at prøve det her. Og det er simpelthen en verdenspremiere. Nej, det er ikke farligt. Det er simpelthen, men man får simpelthen det bedste hår. Altså, det kan være, at du får det bedste hår i hele verden af det her. Altså, må jeg lige spørge dig om noget? Ja, for det første har jeg ikke hår. Og hvad med dit hår? Hvorfor bruger du det ikke på dit arme? Jamen, det er jo fordi, at jeg er så uselvisk, at jeg skal ligesom prøve det på andre først. Og desuden så har jeg jo testet det 500.000 gange. Okay, så kom i gang. Altså, fortæl os lige, hvad hedder det egentlig? Det hedder frisyrer. Frisyrer? Okay. Og nu går du bare i gang, og så spørger vi lige lidt til at forklare lidt om, hvad du gør. Jamen, her der har vi jo simpelthen det, vi kalder... det er jo det, der driver hele processen. Og det er simpelthen sådan en stor hemmelighed, at du ikke må fortælle, hvad det er. Ja, det er jo... Ja. Det er jo vores helt egen balsam, kunne vi kalde det, ikke? Altså, det er simpelthen... Så sætter vi det sådan her på, og så skal man gøre det på alle sammen. Alle sammen. Og godt over. Okay, det tager jo lige et stykke tid, så kan I ikke vise nogle reklamer eller sådan et eller andet? Jo, vi går lige hen og ser, og så sætter vi lige et eller andet på, imens Frans ordner Palle her. Ja, vi kommer tilbage om det. De ser gode ud.
Dem prøver jeg lige. Sko! Det er de sko af bare! De er bare gode. Hej og velkommen tilbage. Nu kan vi så se, at nu har Palle fået sig en ordentlig makeover, som det hedder, inden for modebranchen. Og hvordan synes du egentlig selv, du nu ser ud? Jeg synes eddermame, du er pervers støder. Jeg synes fandme det for meget, din røvfirkant. Fedt madras. Jeg gider ikke, at skrid, mand. Skrid. Jeg skriver altså et klagebrev ind til, hvad er det nu, han hedder? Anders Lund Madsen, eller hvad fanden det er nu, han hedder. Så skrid med dig. Tak for den fantastiske ros, altså. Jeg er så glad for, at jeg har fået lov til at vise min nye metode herinde. Det bliver revolutionerende. Altså, Du har ødelagt min frisyr. Det bliver totalt perfekt. Altså, det kommer til at være en milliardforretning, det her, ikke? Men, altså, hvor er alle Palles blade? Jamen, de er jo lige der, altså. De er bare blevet så smukke, men de falder ind i naturen, ikke? Falder ind i omgivelserne. Ikke? Altså, her er mirakelmidlet, ikke? Det er jo simpelthen, altså, der er døde fisk på alt muligt, ikke? Det er jo helt perfekt. Altså, seriously. Det er også... Den er miljøfarlig og sundhedsskadelig. Vil du give mig noget, der er miljøfarligt og sundhedsskadeligt? Frisør Frans. Ja. Vil du ikke lige forklare, hvad det egentlig er, du har gjort med Palle? Jo, jeg havde altså puttet det på hans plade. Det er sådan, det er ikke gjort. Altså, det er så simpelt, at alle frisører i hele verden kan gøre. Men tror du nogensinde, at Palle kommer til at ligne sig selv igen? Altså, nej, han kommer aldrig til at ligne sig selv igen. Det bliver simpelthen, det bliver så godt herfra. Så er det så bare sådan en lille fase, hvor man måske ikke ser så godt ud, og så bliver man sådan pænere og pænere med tiden. Altså, ja, det er det. Det bliver simpelthen så godt. Så Palle bliver simpelthen bare bedre og bedre, eller pænere. Sådan, så de simpelthen bare bliver bedre, og så på et tidspunkt, så er han endnu flottere, end han var før. Ja, det skal indtræffe inden for 24 timer. Altså, så må vi holde øje med, hvad der sker i de 24 timer. Jeg har da ikke tænkt, at jeg holder øje med, når jeg sover, vel? Det kan godt være, at jeg har nogle øjenlåg, men altså, jeg sover altså alligevel. Jeg sover altså. Hallo? Ja, men så kigger vi bare på dig hjemme. Altså, det er jo fordi, det her det bliver så stort. Altså, det er helt... Jeg synes, at... Men vi skulle ikke prøve det på dig? Ej, jeg synes, jeg gemmer det til en anden gang. Okay. Nu har vi desværre ikke mere tid, men tusind tak, fordi du kom her, og tak det var til ikke noget tusind tak, det var da 0.000 tak, altså. Hallo, skriv med dig. Men jeg synes faktisk også lige, at vi skal se, om vi kan gøre Palle lidt pænere. Jeg ligner jo altså Paris Hiltons røv, altså.